Okay, vi vil gerne lave et induktionsbevis for den endelige koefficientrække. Til at starte med, så sætter vi n lige med 1. Og så ved vi så, at koefficientrækken går fra 0 til 0, fordi hvis vi indsætter 1 på n's plads heroppe, så giver 1 minus 1, det giver 0. Og så ved vi så, at det kommer til at hedde r lige med 0, og det er så lige med 1. Og hvis vi så også indsætter 1 på n's plads herover, så kommer det til at stå det samme i tælleren som i nævneren, og så ved vi, at det også er 1. Så ja, det er rigtigt. Ja. Og nu vil vi så antage, at sætningen den er sand for n er lige med k, så derfor så har vi den form her, hvor vi så bare sætter k ind. Ja, helt sådan. Yes. Ja. Så vil vi gerne vise, at sætningen, at den her sætning, den er sand. Altså den sætning, ja, den er sand stadigvæk. Og det gør vi ved, at vi prøver at vise heroppe, at vi har stadigvæk vi har indsat vores k plus 1. Og det ved, når vi så, altså hvis vi så udleder det, eller sådan, ja, så ved vi, at der kommer til at stå, at koefficientrækken starter fra 0, altså i er lige med 0, så r er lige med, eller r opløftet i i, og så må det jo så være lige med r opløftet i 0, og så fortsætte hele vejen op til r opløftet i k. Og den række, der så er her, den hvor man markeret her, den fra altså r opløftet i 0 til r opløftet i k minus 1, den har vi allerede, den har vi her. Den har vi ikke. Den er her. Ja. Fint ikke? Ja, så den har vi allerede her. Og så den kan vi så antage, at, altså ved vi så, at der mangler et led her, som er opløftet i k, så den indsætter vi bare i vores, den vi lavede før hernede. Fordi vi antog, at den her var sand. Ja. Så kan vi så altså videre, og så skal vi gerne have den her til at se sådan ud, for at bevise, at den her er sand. Yes, og når vi gerne vil have gjort det, så vil vi gerne have sat det her led over på det her led op i tælleren. Så det vil sige, at for at vi gør det, så bruger vi vores brøkregneregler, som siger, at vi skal have fælles nævner. Så det vil sige, det gør vi hernede, og så har vi skrevet det her igen, og så har vi sat det her over 1. Og så ganger vi med det her på begge led. Så den kommer til at hedde, ja, det her kommer til at hedde det samme, og så kommer det til at stå r opløftet i k gange r minus 1 divideret med r minus 1. Ja, fordi så vil det komme til at stå 1 gange med r minus 1, som så er r minus 1. Og så har vi så fået lavet fælles nævner, så vi kan skrive det hele op samlet, så der kommer til at stå r opløftet i k minus 1 plus r opløftet i k gange, ja, parentes r minus 1 divideret med r minus 1. Yes. Ja. Og som vi kan se, så når vi ganger r opløftet i k ind i parentesen, så ganger vi først r opløftet i k gange med r, så den kommer til at hedde r opløftet i k plus 1 og r gange k, eller minus r gange k. Så vi går herned, så det kommer til at stå r opløftet i k minus 1, som vi har her, plus r opløftet i k gange r, og det er jo så det, at det kommer til at hedde r opløftet i k plus 1 minus r opløftet i k. Så vi hopper herned, hvor vi har r opløftet i k minus r opløftet i k, så det kommer bare til at stå minus 1. Ja, det går ud med hinanden. Plus r opløftet i k plus 1 divideret med r minus 1. Og hvis man så hopper vi så herover, og så har vi så vist, at sætningen er sand for n er lige med k plus 1. Ja. Yes.